Hvad så allesammen? Velkommen til Krav for FIFA, velkommen til noget, jeg ved, at I alle sammen har glædet jer rigtig, rigtig meget tid. Og noget, jeg faktisk også lidt selv har savnet at lave, fordi jeg ikke fik uploadet episode af det i sidste uge. Og det er altså ugens stjerneskud. Venner tilbage, kan man godt sige. Jeg uploadede ikke en i sidste uge, fordi jeg ikke rigtig lige havde lysten til at spille FIFA. Og jeg havde heller ikke coins til det faktisk. Men det har jeg i dag. Begge ting endda, både lysten og coins til det. Så lad os da bare komme direkte i gang. På denne uges Team of the Week skulle det altså have været Lacazette, vi skulle lade holde omkring, fordi han er den med høj shooting, 90 i shooting. Men han var bare for dyr til at kunne købe ham. Det samme var det også med Coutinho, som var den anden højeste, så vi må gå med den, der er den tredje højeste, som altså er legenden Ricardo Kaká. Så ja, lad os bare komme ind på holdet her. Vi kan se, at vi har allerede købt ham, hvis jeg kan komme ind på trupper der. Vi har allerede købt ham til holdet, jeg har konverteret ham til en venstre angriber, og jeg ved godt, at jeg først plejer at vælge information, efter jeg åbnede pakkerne, men jeg har besluttet mig for, ligegyldigt hvad jeg får i pakkerne, så vil jeg prøve at få det til at virke i en 4-3-2-1. Fordi at Kaká som venstre angriber, tror jeg er meget, meget bedre end som et eller andet venstre ving eller sådan noget, fordi han ikke har særlig meget pace. Så hvis man kan spille lidt mere centralt og få ham til at modtage den lidt mere centralt ind på banen, så tror jeg, det virker meget, meget bedre. Så det går vi altså med her, som vi kan se. Kaká på venstre angriber. Så lad os bare komme direkte i gang med at åbne de tre pakker. Her går vi altså i gang med første pakke, Harry Kane på forsiden. Og vi skipper og får John Stones i transfer faktisk. Lige skiftet til City, som vi kan se her selvfølgelig. Brown, West Brown på centerbakken, ikke nogen. Faktisk tre centerbacks i den her pakke her. John Stones skulle faktisk være meget spændende at lave hold omkring. Men ja, lad os bare få gemt alle spillerne i klubben med det samme og hoppe videre til næste pakke. Lacazette på forsiden. Come on EA, giv mig noget ordentligt. Fik Anton Bauer. Matthew Ryan der fra Valencia på mål, og så Pedro Morales på offensiv midten der. Og ja, vi hopper bare videre til næste pakke. Damn, to trupvindende så jeg faktisk lige, vi fik her. Ikke dårligt, ikke dårligt. Det er næsten hele pakken tjent hjem der faktisk. Og sidste pakke med Harry Kane på forsiden, og jeg forventer, at gear igennem er godt, men de... Nej. Se, det er det gode ved at have lave forventninger, det er, at EA skuffer aldrig, når man åbner en pakker, fordi man får altid lort lige meget hvad. Men Adler, Garione, Valdes, Babacan og Robles. Hvordan udtaler det navn? Ja, lad os da bare lige få et kig på holdet og se, hvad vi kan gøre med de her spillere. Noget af mig giver mig egentlig bare lyst til at gå med Adler på mål, men problemet er lidt, at det tror jeg bliver lidt kedeligt i længden, at det bare er en målmand, vi vælger hver gang, for det gjorde vi også i sidste episode, hvis jeg husker helt forkert i hvert fald. Så jeg tror, vi går med John Stones på centerbakken. Sætter ham ind her med det samme, og så ser vi, kan ud af det hold her i hvert fald. Så ja, det er altså 4-3-2-1, vi går med. Kaká på venstre angriber, og John Stones på enten højre eller venstre central bak. Det ser vi på til den side. Men ja, lad os da bare komme direkte i gang med holdet. Og her ser vi altså første indkøb til holdet. Det er Sebastian Giovinco som angriberen. Jeg ville gerne have haft hans Team of the Season, men den var desværre bare en lille smule for dyr til at kunne købe, så vi må altså nøjes i godsøjne med hans angriber her. Og det fede ved Sebastian Giovinco er jo altså, at han også linker op med nogle italienere her. Blandt andet Sarchi, som vi altså smækker ind på højre angriber. Det, jeg ved ikke, hvor fantastisk det bliver for ham så højt op i banen, men i hvert fald linket rigtig, rigtig godt, og det betyder, at vi kan komme ned og få fat i noget Liga BBVA også her. Og således ser første midtbanespiller altså ud, som vi sætter ind på holdet her. Det er Fernandinho, som der går ind og linker op med Kaká op på venstre angriberpladsen der for de andre brasilianer, og linker altså også op med John Stones nede på centerbakken, fordi de begge to er fra City. Næste spiller ind på holdet, Casemiro, er det altså, vi sætter ind på midtbanen, som den centrale midt, fordi han linker altså op med Fernandinho og Kaká, som begge to er brasilianer, og så går han ind og linker op med Liga BBVA med Sarchi. Jeg ved godt, der tænker nogen af jer, der vil sige nu, fordi jeg brugte faktisk Casemiro i sidste episode, tror jeg det var. Og jeg har sagt det der med, at jeg ikke er så meget for at genbruge spillere. Og det er også, altså tror mig allerede, mange af de spillere især, jeg har på holdet, er også bare valgt, fordi at jeg ikke skulle have andre spillere, allerede har brugt. Men det var, altså, det var enten Casemiro, eller Danilo, ham der fra Valencia, eller Rafinha fra Barcelona. Så var jeg sådan, okay, så lad os bare gå med Casemiro igen. Det håber jeg ikke gør så meget i hvert fald. Nu går jeg så over. Nå, der, yep. Vi sætter mig altså ind på holdet. Boom, så får vi altså en af de store drenge ind på holdet, som I kan se. Jeg har lige ved at sige Casemiro. James Rodriguez er det altså på højre, central midt. Og vi går så lige over den og tager et kig på holdet. Han har faktisk også skarpskytte kæmpestylen på Rodriguez, hvilket er så fantastisk. Det betyder faktisk, at han kommer op på 80 pace. Ikke at det gør så meget, men stadigvæk. Vi kan altså se det her igen. Det ser egentlig rimelig fornuftigt ud, hvis jeg selv skal sige det.
Vi har næsten alle spillere, faktisk har faktisk alle spillere på fuld kemi. Vi skal bare lige have sidste link til James Rodriguez. Så det bliver i hvert fald spændende at se, hvad vi lige kan finde ud af nede i forsvarskæden. Men i hvert fald, James Rodriguez er faktisk en spiller, jeg ikke har prøvet i fut i år. Jeg har altid gået med en billigere løsning, kan man sige. Jeg ved ikke, hvorfor der står, at han spillet kampe for min klub. Det har han altså ikke, men okay, jeg har lige købt ham. Men det bliver spændende at se, hvad han kan gøre i hvert fald. Og bum, det bliver altså Danilo, vi fik ind på højre mange. Jeg fik ikke lige optaget, da jeg købte ham. Altså, jeg plejer jo at tale ind over lige så snart, jeg køber spilleren. Det fik jeg ikke lige gjort. Jeg sad lige mine egne tanker og glemte helt at snakke. Så vi ser ham i hvert fald her. Jeg er så der inde på holdet Gear. Eller James fik allerede fuld kemi i forvejen, men James går ned og giver Danilo fuld kemi i hvert fald. Så det vil faktisk sige, at nu har vi mere eller mindre frit slag lige med det sidste hernede. Så jeg ved ikke, om vi skal gå fuld Premier League, eller om vi kan prøve at finde en anden løsning. Jeg tror ikke rigtigt, der er så meget andet, vi kan gøre. Så det bliver vel bare noget fuld Premier League hernede. Vi ser lige på det i hvert fald. Ved I hvad? Fuck it. Nogle af jer kommer sikkert til at hade mig for det her. Andre kommer 100% til at elske mig. Nok flere kommer til at hade mig for det. John Terry kører vi altså her i footy-kort. Der er ikke nogen forskel på hans normale kort overhovedet. Jeg tænkte bare, det kunne være sjovt at bare sådan have et ekstra kort, bare for hyggens skyld, I ved. Han går altså ind og linker op med John Stones. Jeg vil gerne have en engelsk centerback. Så han kunne få fuld kemi derovre også. Så det har vi altså her i John Terry. Og næste spiller til holdet, Courtois, som jeg sætter ind her, går ind og giver John Terry fuld kemi selvfølgelig. Fordi han skulle bruge enten et engelsk link eller et fra samme klub. Og jeg tænker, det stod mellem Joe Hart, Jack Butland og Courtois. Og så tænkte jeg, okay, ved I hvad, vi prøver Courtois. For jeg har faktisk ikke prøvet ham i Ultimate Team i år. Så ja, lad os få ham ind på holdet. Og til sidst kunne vi altså bare nøjes med en hvilken som helst venstreback fra Premier League. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvem vi satte ind. Alle vil fuld kemi alligevel. Så vi går altså bare med et meget billigt og meget, meget based af en spiller her i Barba, som jeg virkelig, virkelig elsker over på venstrebacken at have der. I virkeligheden kan man måske ikke sige så meget om hans niveau, andet end det ikke er særlig godt. Men i FIFA er han altså virkelig, virkelig, virkelig en tank. Så vi kan se, holdet her er altså fuldhændt. Personligt er jeg ikke, hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg ikke særlig tilfreds med holdet. Jeg føler ikke, der var så mange specielle links, jeg fik brugt. Der er mange spillere, eller altså det der også med, at jeg bare genbrugte med spillere. Der er mange wasted links, det går I nok ikke så meget op i, men det gør jeg i hvert fald meget. Så det er lidt en skam. Men altså, stadig holdet ser rimelig bedst ud, vil jeg sige. Djuvin kommer op foran til at banke alle kasserne ind. Kaká, jeg glæder mig virkelig til at se, hvad han kan gøre også. Kommer virkelig til at abuse den pace, supermesterkampen der, det kan jeg godt mærke. Der er faktisk meget pace i det her hold her generelt. Vores hurtigste spiller, det er faktisk Giovinco med 91. Så har du ikke rigtig nogen over 90 ellers faktisk. Men ja, som sagt, holdet ser således ud, og skal vi ikke bare komme direkte i gang med en kamp. Og således ser holdet ud. Det er faktisk lidt sjovt. Vi spiller mod en, der hedder One Pound Fish, og han har samme, han har samme logo som Sweetback. Jeg vil ikke få mine forventninger alt for højt op, men I kan se det der. Det kunne være sjovt, hvis I spillede mod ham. Jeg ved, han er god i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad hans PSN eller hvad hans gamertag er. Man kunne håbe. Det er Casemiro. Finder Kaká. Kaká, ugens stjerneskud, kommer faktisk igennem. Kaká skyder på mål og gør det til 1-0. Hvor er det lækkert. Ugens stjerneskud, Kaká. Og vi fortsætter altså stime med, at ugen stjerne skulle altså score for os. Det er et fantastisk mål af Kaká der, og det er det, der han kan. Ikke noget med at sende ham ud på kanten med pace eller noget som niks. Drible ind i banen og skyde. Det er så lækkert det der. Come on. Det er godt lavet. Dammit. Det er godt lavet. Vi kan ikke få ham taklet. Han løber bare, altså egentlig bare løber igennem hele vores forsvar der. Og så står den altså 1-1. John Terry op til Rodriguez. Der ser Giovinco i dybden. Det er en okay aflevering. Kunne godt have ligget lidt bedre. Skal kæmpe lidt for den, Giovinco. Har stadig bold. Dribler ind i banen med en lille skudfinte. Skyder på mål, Giovinco. Hvor er det tæt på. Godt spillet. Dammit, så er han igennem. Det er rigtig godt lavet igen. Kan vi få ham taklet? Det kan vi ikke, og han rammer overligger. Dum et mål, det kunne have været. Der har vi altså heldet med os. Vi kan ikke få bolden væk endnu. Han har den stadigvæk. Ah, det er godt taklet. Godt taklet. Nej, dommer. Der er ikke noget frispark der.
Får han sikkert også rødt kort nu? Ej, det går han nok ikke. Okay, men stadig frispark til ham. Meget farligt sted. Kan vide, man sparker med Ødegaard igen. Sparker med Helland den her gang. Godt sparket. Lige over. Tiden er ved at løbe ud også. Giver en kommer med bolden. Kommer ikke igennem der. Får et frispark. Okay, jeg ved ikke for hvad, men fair nok. Spiller den kort til Fernandinho. Ind over. Til John Terry. Ah, dammit. Wow, så bliver der fløjtet af der. 1-1 blev kampen altså efter fuld tid, og vi går altså i forlænget spilletid, fordi jeg spiller online enkelt kamp. Så ja, mere gameplay til jer. Godt lavet, Danilo. Det er godt lavet. Hvem har vi med? Kaká. Finder ham. Finder Giovinco. Skal vi gøre det til 2-1? Nej. Den skal vi score på, den der. Den skal vi score på. Læst. Ej, den var så læst. Han var ikke kommet igennem på den. Come on. Helland er afsted. John Terry er med. Sweater handen. Han prøvede på det i hvert fald. Han prøvede på det, men vigtig takling af John Terry. Vigtig fod, end de får sat den der. Så skal det til at være sidste chance nu. Kun 1 minut. Den har vi der. James Rodriguez. Dammit. Den får vi bare ikke noget som helst ud af. Og der bliver så flot af der. Og vi skal ud i straffesparkskonkurrence. Damn. En kamp meget, meget, meget tæt. Det må man sige. Her. Giovinco med første straffespark. Og vi scorer til 1-0. Godt det der. Helland der. Han skyder over. Come on. Kaka. Skyder der og gør det til 2-0 til os. Vigtigt. Det var... What? Hvorfor tog den ikke? Nej, hvorfor tog målmanden ikke? Jeg kunne se på, om han loppede den. Og så prøver jeg at gå hen på den, og så står han bare og kigger. Nej. Sagde her. Gå heldigvis ind. Der er vi så også lidt heldige der. Skyder igen. Damn, vi vil have den rigtige retning, men Courtois er 100 om at kaste sig. Fernandinho skal skyde her. Prøv at skyde den over i højre side igen. Den sidder. Jeg var så bange for, at han ramte stolpen der. Og vi kan altså vinde kampen ved at redde nu. Det er altså Martin Ødegaard, som holder bygget rundt omkring, der skal skyde. Og han scorer. Og vi skal altså score her for at afgøre kampen. Og så det er spændende det her. Casemiro, kan han gøre det? Og han gør det, Casemiro. Vi vinder kampen 5-3 her. Og jeg ved ikke, om det er Sweepak. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror ikke, han spiller på PlayStation i hvert fald. Plus, han har også lige lavet her den anden dag, lavede han også en Martin Ødegaard squadbuilder. Så hvis han lavede en igen, ville det være lidt mærkeligt i hvert fald. Men nevertheless, vi vinder kampen på straffesparkskonkurrence her mod en i hvert fald, der har One Pound Fish i sit klubnavn, som er Sweepaks klubnavn. Og sikke en kamp. Det må jeg godt nok sige. Meget, meget, meget spændende tæt. Kaká, vi så, får altså, som sagt, som jeg også sagde, da han scorede, fortsat steamen med, at det er faktisk 4 gange i træk nu, at ugens stjerne altså har scoret. Wow, for en kamp. Men, nevertheless, det var altså det for den her uges episode af ugens stjerne skud. Kaká op på angriberpladsen der. Giovinco også, kan vi se, var jeg også virkelig, virkelig skuffet over. Jeg forventede virkelig meget mere af ham på angriberpladsen, men sådan er det. Vi vandt kampen, og det er vel det vigtigste. Det er vel det, der tæller i hvert fald. Så ja, ud over det, så er der altså ikke rigtig andet at sige, end at tusind tak, fordi I simpelthen alle sammen. Tak for det brillerne af, så I ikke får det der lys i øjnene selvfølgelig. Eller lys ind på. Ja. Ja, I ved, hvad jeg mener. Men som sagt, tusind mange tak, fordi I simpelthen alle sammen. Jeg ved, at mange af jer, der er glædet sig at se ugens stjerneskud, og mange, der har spurgt efter det i hvert fald. Så I tænkte, ved I hvad? Her har I den sgu. Og jeg håber virkelig, at jeg har nydt videoen også. For jeg har faktisk meget så nyt at lave den. Holdet nød jeg ikke så meget at spille med. Men jeg nød at bygge det. Og jeg nød også at vinde kampen. Det gør man vel altid. Så ja, udover den, så er det så rigtig end at sige, at det er tusind tak, fordi I smager sammen. Husk selvfølgelig at smide et like, hvis I nyder videoen. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.